Alt for ham er også Chambers. 4. marts. Kan det komme til at gælde mig? Paulus siger, men jeg agter ikke mit liv noget værd for mig selv. Apostlenes gerninger 2024. Det er lettere at tjene Gud uden at have fået i syn. Lettere at arbejde for ham uden et kald. Du vil da ikke blive plaget med hvad Gud vil bestemme. Almindelig fornuft er din fører, overtrukket med et lag kristelige tanker. Du vil få mere lykke, og resultat bliver jo mere roligt i hjertet, hvis du aldrig forstår Guds kald. Men har du blot engang modtaget en opgave, at udføre på Kristi vegne, vil erindringen om, hvad Gud ønsker, altid virke som en spore. Du vil aldrig mere blive i stand til at arbejde for ham på grundlag af almindelig fornuft. Hvad regner du egentlig for kostbart? Hvis jeg ikke har været grebet af Jesus Kristus, vil jeg kalde tjeneste for kostbare. Tid givet til Gud om mit liv for kostbart for mig selv. Paulus siger, at han kun regner sit liv for kostbart, for at han kan komme til at gennemføre den tjeneste, han har modtaget. Han afslår at bruge sin energi til noget som helst andet. Apostlenes gerninger 2024 viser Paulus' næsten ophøjede ærgelse over at være bedt om at tage hensyn til sig selv. Han er fuldkommen ligegyldig over for et hvert hensyn, undtagen det at opfylde den tjeneste, han har fået. Praktisk arbejde kan konkurrere med hengivelsen til Gud, fordi praktisk arbejde hviler på en begrundelse som denne. Husk, hvor nyttigt du er her. Tænk på, hvor værdifuld du vil blive i denne særlige slags arbejde. I en sådan holdning sætter vi Jesus, ikke, ikke Jesus til som Peter, som, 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 som fører at bestemme, hvor vi skal gå hen. Det er vores dømmekraft, som siger noget om, hvor vi er til mest nytte. Tænk aldrig over, om du er til nogen nytte, men tænk bestandigt på, at du ikke tilhører dig selv, men ham.